fortæller godnat-historie. Glemmer den, nulrer den, stramt blødt, mine fingre glider op i det våde og varme, der skiftesvis spænder og giver efter. Åh, siger Tiki, åh, siger jeg, stramt blødt, åh, det er dejligt. Vi kan slet ikke ligge stille. Hun vrider sig om min hånd. Jeg hugger og stønner i hendes øjne ser i mine. Sweet boy, stønner hun, og pludselig føles det, som om jeg fik græde. Så smitter alting i mig, og jeg pumper ud. Mumler Tiki. Jeg med slørede øjne. Mumler jeg. Vi taler samme sprog lige nu. Ja, hov. I mangler forelæsningen. Mangler jeg forelæsningen? Ja. Ja, det må du selv læse, mand. Hej, Jens. Hvad er søster? Hun lyner ned og fører min hånd mellem sine lår. Hendes fingre i og hendes fingre på mine bukser. Lige der, hvor det dumme spænder og suger. De knapper op og lyner den med. Min hånd smutter ind under trusse i elastikkanten. Hun er så anderledes derude, end jeg er. Jeg mærker hendes hånd. Den klemmer og nuller den. Stramt og blødt. Ja, og resten kender jeg til Mads.